På Ørslev Kloster er ingen projekter vigtigere end andre. Hvis du har et projekt, du ønsker at fordybe dig i, kan du søge og få et arbejdsophold. Det betyder også, at man aldrig ved, hvem man dumper ind i på gangene eller i køkkenet. Der opstår en fin inspiration, når musikeren møder forskeren, som møder billedkunstneren, som møder politikeren. Det er blevet til årelange venskaber, faglige fællesskaber og ægteskaber. Flemming og jeg, vi mødte hinanden på Ørslev Kloster. For jeg var deroppe og var ved at lave noget geologisk kortlægning sammen med en gruppe geologer. Og vi sad i nogle måneder og arbejdede på klosteret. Og så kom det på et tidspunkt, hvor det her arbejde skulle evalueres. Og der blev oprettet et kortråd, som det kaldtes, hvor en række mennesker blev inviteret til at være med og komme og evaluere det, vi havde lavet. Jeg var den eneste kvinde i den her geologgruppe, så jeg havde fået Ørslev Klosters, jeg vil sige, bedste værelse. Jeg boede nemlig i komitessens værelse. Og så kom det her fine kortråd på besøg. Og hvad skete der? Jeg blev bedt om at flytte op på loftet. Der var et loftværelse der dengang. Og der skulle jeg flytte op med en af mine kolleger. Og han var meget galant. Han tog sengen, og jeg fik gulvet. Så det var jo altså lidt kedeligt, fordi ham, der fik mit værelse, det var dig, Flemming. Så jeg var ret sur på dig. Ja, det mærkede jeg ikke. Jeg kom derop om eftermiddagen og fik anvist komtessens værelse. Jeg kendte jo ikke hele historien med, at jeg havde overtaget et tvangsforflyttet værelse. Og det var første gang, jeg var på Ørslev og blev meget fascineret og betaget sådan af hele stemningen og den ro og ånd, der sådan ligesom er omkring de der tykke mure og den historie, der hviler over stedet. Så er der jo også, som del af Ørslev Klosterkomplekset, der er jo en kirkefløj. Og der sad Naja og spillede orgel. Og dengang, i modsætning til nu, der havde Naja en Danmarks længste hestehale. Den rakte simpelthen helt herned til lænden. Og Naja, hun sad meget og rangte og spillede på orgel. Og det bed jeg meget mærke i til, og sådan hende, pigen der, og den unge kvinde, der sad og spillede over, det blev jeg altid sådan lidt optaget af. Men jeg kendte jo ikke Naja. Så jeg kom jo så nærmere til at kende hende om aftenen til middagen, og vi snakkede lidt. Og så over de næste dage, så aftalte vi, at vi skulle mødes igen. Vi mødtes så i København, og der var vi bare, man kunne bare mærke, at det var rigtigt. Og blev så enige om, at det ville være fantastisk, hvis det var, at vi kunne få lov at blive gift deroppe. Og det var en fantastisk solrig dag og flot dag. Og da vi efter vielsen, så blev der holdt sådan en reception over i klostergården. Og hele den der stemning, der var i den der klostergård, med solen og omgivelserne med bygningsværket og den historie, der knytter sig til det, og hele den glæde, der var der. Det er noget, jeg husker tit og ofte som sådan et stemningsbillede, når jeg sådan tænker tilbage på min tilværelse nu her i mit 76. år. Altså, det er jo det fundament, også det kloster er fundamentet for vores liv, efter vi mødte hinanden deroppe. Det er simpelthen fantastisk, at vi har haft de her mange dejlige år, med al den glæde og den harmoni, som klosteret rummer. Når man kommer til klosteret, selv nu så mange år efter, kan vi mærke den samme glæde. Den samme, ja, livskraft, der er i det kloster, og al den glæde, den harmoni, som væggene, som Flemming så fint siger, rummer.